Hej, jeg hedder Carsten Sommerskov, og jeg har fornøjelsen af at skulle undervise jer. Det bliver min sidste undervisning, fordi jeg går af med pension. Så jeg glæder mig rigtig meget til at møde jer. Hvis du er interesseret i at vide noget om mig, så kan jeg kort sige, at jeg har undervist i hele det danske erhvervsliv og hele det offentlige liv. Jeg har undervist alle mulige forskellige firmaer, og du kan se mere om mig på et link, jeg sender med. For det er ikke mig, der er interessant. Det er det, som du får med hjem, og som du og dine kollegaer kan bruge i fremtiden. De fleste af os tror rent faktisk, at det er tankerne, der styrer livet. Det gør det ikke. Hvis tankerne havde styret livet, så ville du nok tænke over, ja, så kunne du i hvert fald prøve at tænke over, at du kan komme kørende hen ad en vej, som du kender godt. Du kan køre og tænke på alt muligt andet. Det er ligegyldigt, om du kører på cykel eller i bil, eller hvad du kører i, men du kører og tænker på alt muligt andet. Og alligevel så går det ganske glimrende, selvom dine tanker er et helt andet sted. Det er der en rigtig god forklaring på, nemlig at det slet ikke er tankerne, der styrer livet. Og tag det helt roligt. Jeg er ikke ude på at indføre noget religiøst. Det er simpelthen bare ikke tankerne, der styrer livet. Hvad det så er, det kommer vi frem til, når vi ses. Og det du vil opdage er også, hvis ikke du har tænkt over det før, at det meste af det, der foregår inde i dit hoved, det er faktisk noget, som påvirker omgivelserne, men som egentlig slet ikke er det reelle indtryk. Eksempelvis, du kommer op i en bus, du ser en gammel dame, og du tænker, ej, hende der, hun må være en rigtig sød gammel oldemor. Og hvad nu, hvis hun slækker børn? Eller hvad nu, hvis hun i virkeligheden er forbryder, eller alt muligt andet? Du ved det ikke, men du laver en kæmpe stor historie. Tror du, den historie, du digter der, tror du, den vil påvirke din attitude over for den gamle dame, hvis du kommer ind i kommunikation med hende? Ja, det vil den sikkert. Så det, der foregår inde i vores hoveder, det er i virkeligheden en historie. Men det ser vi også nærmere på, fordi du opfatter det som virkelighed. Det gør jeg og alle andre også. Men i virkeligheden er det en historie, der bliver selvopfyldende. Jeg glæder mig til at møde jer, og jeg håber, I får noget rigtig godt udbytte med hjem. Jeg glæder mig til den sidste dag, som jeg vil håbe på, bliver noget, som virkelig bliver fornøjeligt for os alle. Og for øvrigt er det fyldt med humor. Og i og med, at jeg er mentaltræner, så er der mange gode idéer til, hvad man kan gøre. Men det ser vi alt sammen på, når vi ses. Tak for din tid nu. Jeg glæder mig til at møde jer.